fint. Hvor er du god, skat. Vil du hjælpe ham lidt op og sådan noget? Ja. Fordi jeg... Kom, skat. Op. Kom. Sådan. Og så... Sådan der, hvor du er dygtig, skat. Vil du hoppe ud derfra? Nej, bliver han bare, hvis han gerne vil det. Ja, hop du bare ud, skat. Hvor er du god. Hop. Sådan. Hvad så, skat? Hvor skal du hoppe hen? Ja, det er fint. Hey! Du er dygtig, skat. En, to, tre, spring! Du er simpelthen god, Frederik. En, to, tre, spring! Du er bare god, knægt. Hvad hedder du? Kom igennem, Frederik. Hej, Frederik. Hvem er det, der kommer der? Åh, det er Frederik!